I Smile-projektet der har vi rigtig meget fokuseret på metoden, og vi kunne i princippet undervise på den her måde i næsten alle fag. Men metoden har jo været det der med, at man skal tænke selv. Man skal selv have det i hænderne, og man skal selv lave fejlene og blive klogere af ens fejl. Og det synes jeg er noget af det allervigtigste, vi har arbejdet med. Børnene de får tilbud om instruktioner. Vi har lavet sådan nogle små plakater, hvor alle opgaverne er beskrevet. Og så arbejder de mange af dem ud fra det, og nogen får nogle idéer til at gøre noget andet. Og det får man også lov til, fordi det er jo den måde, man sådan arbejder med naturteknik her, når vi arbejder Smile, så forsøger man at være innovativ og få lov at lave tingene på ens egen måde, så man får lært på ens egen måde også. Nogle af de tegn, vi har set på børnene ved, at de har arbejdet innovativt, er, at vi har oplevet, at der er nogen, som virkelig sprudler og som kan synes, at almindelig undervisning, når man skal læse og skrive, kan være rigtig svært. Og så ser vi lige pludselig en sprudlende ingeniør med hænderne på projektet. Det projektet omkring innovative læringsmiljøer kan, er at få lærerne til at arbejde mere med metoderne, end de ellers traditionelt gør. Det er metoderne, der kommer i fokus. Det viser sig, at metoderne i høj grad er med til at virke motiverende på eleverne. Og fordi de også skal have nogle metoder, og nogle redskaber til at kunne afdække viden og søge viden og anvende den viden, kunne reflektere over viden. Vi har lavet mange forskellige projekter i det her Smile, men det vi har lavet lige nu, det har været fokus på, at store lærer små, det vil sige, at 5. klasse skulle lære 1. klasse nogle ting. Der har vi så givet 5. klasse meget frie rammer. De har fået lov til at finde selv, hvad de vil lave og udvælge de ting. De har fundet materialer til det. Så i høj grad har de været selvstyrende der. Det har også været lidt spændende for os at give helt frit løb. Og det er dermed også den innovative tanke, at man skal kaste sig ud i det og så se, ja, hvad sker der. Resultatet og også processen kan være meget forskellige. Så der skal vi være sådan lidt mere loose og så sige, okay, jamen det er dem, der er på i den her situation. Og det skal vi i hvert fald lære, at vi er mere konsulenter, og vi har ikke kontrol over det. Jeg tror, at det her der har det jo været, i hvert fald for os, har der været meget mere forberedelse, fordi vi skulle have alle tingene af det der. Men det giver os lidt et indblik i, hvordan vores lærer har det. Og så sådan, hold da op, han skal jo egentlig have styr på ret meget. Det er sjovere at lave det med 5. klasserne i hvert fald. Fordi at så er der flere, som der har lært noget, som vi så ikke har lært. Så kan de nu lære os lidt af det. Fordi man hele tiden selv lærer noget, så er det rart en gang imellem at få det ud og give det videre til nogle andre. Så føler man ligesom, at man er den kloge. Ja, det er meget dejligt.